Jeg står her med en plakat, som jeg glæder mig til at vise jer om lidt. Men først vil jeg gerne dele en historie omkring tæppet, som har været længe undervejs. Det er nemlig fra 2021, sommeren, hvor jeg startede Hyggetæpper og sidder og kigger efter danske kunstnere og drømmer om at finde motiver, som jeg kunne væve. Jeg kontakter en kunstner, da jeg falder over et billede, som jeg bare bliver meget betaget af. Hun svarer på det tidspunkt, at hun tragisk lige har mistet sin mand og er et sted i sit liv, hvor hun selvfølgelig var i dyb sorg og kunne ikke tage stilling til det, jeg spurgte om i hvert fald. Så sker der det, at for nyligt, der tager hun fat i mig, og hun er et godt sted i dag. Hun har været så heldig at møde kærligheden igen. Hun arbejder som kunstner på fuld tid og har gang i en masse spændende ting. Og hun sagde til mig, at hun havde følt dengang i 21, jeg skrev til hende, at det var vigtigt, at hun gemte min kontakt til senere, når hun var et bedre sted i sit liv, et nyt sted. Og for ikke ret lang tid siden, der tog hun fat i mig og spurgte, om jeg stadigvæk havde interesse i at samarbejde. Og det havde jeg. Jeg kunne godt huske det motiv. Så vi har fået vævet nogle prøver, og jeg glæder mig til at folde den ud. Kunstneren, hun kalder det her Beyond. Hun malede det kort tid efter, at hun mistede hendes mand. Og der er så meget, følelse i det her motiv. Og de skønneste farver. Bagsiden har brune nuancer. Og kunstneren, hende skal jeg præsentere, Christina Skalberg.